lamperne de slukker, så går starten. Så er det en stående start. Det taler lidt til manden til venstre i billedet, Claus Christensens fordel. Har altså sin bagstrukken Porsche, og vi har set, når Claus Christensen starter, den sætter sig med numsen, og så skyder den afsted Porsche, men den skal sidde lige i skabet for Claus Christensen. Fem røde lamper. Der går starten, og prøv at se ganske rigtig vej. Henrik Petersen kommer slet ikke afsted nede ved, og Claus Christensen får det jo for ærende af drengene, af hans konkurrenter. Claus Christensen super godt afsted, skyder frem uden problemer, har allerede lavet et hul på 5, 6, 7, 8, 9, 10 vognlængder. En fuldstændig vanvittig rundbilmanøver lavet af Alex Frederiksen fra tredje startplads. Ja, det er så meget godt reageret. Det var altså lige foran, rigtig godt, stille. Og for den der store akvilerslæb rundt omkring, den bil, der bare holdt bum, ravn og stille. Alex Frederiksen er stadig på tredjepladsen. Vi har lige en ældre mand i en gammel bil på andenpladsen. Ja, det bliver han ikke ked af, vi siger. Det må man godt. Han graver også, når 30 års jubilæum. Ja, og det er bilen også. 40 eller 50, tror jeg. Men i hvert fald Gravesen på andenpladsen i fjerden. X1-9. Ja. Som jo der har den lidt kryptiske betegnelse. Men Dennis Holbæk på fjerdepladsen. Og det er altså, der blev ryddet lidt rundt i bunken, da Hans Henrik kan beholde det. Men altså, jeg tror, han får slæbt den der sted igen. Ja, Claus Christensen. Ja, Hans Henrik. Hans Henrik, ja, men han kommer her. Den kørte bare stærkt i går, den der Corvette. Ja, det gjorde den. Det skal så siges, at Claus Christensen, vi var selvfølgelig nede og spørge ham om, om han sad og halvsov, sådan han lige pludselig ikke skulle holde for os, som man plejer. Og der var også lidt en forklaring om noget med nogle dæk, og man havde ikke lige nået det og sådan noget. Men det var jo godt for os andre, at der bliver udfordret af Claus Christensen. Nu bliver udfordret ude foran. Og altså, Aquilaerne her med Alex Frederiksen og Dennis Holbæk, der har vi også virkelig gået til stålet. Alex Frederiksen har så lidt en bagdel i forhold til Dennis Holbæk. Dennis Holbæks Aquila er udstyret med en BMW M3-motor med næsten 500 hestekræfter. Alex Frederiksen kører også med en BMW-motor, men den har altså kun 365 hestekræfter. Så Jyllandsringen er det spørgsmål, du kan få glæde af de der overskydende heste. Det er også et spørgsmål, hvordan sætter opet er lavet. Jyllandsringen er altså ud over langsiden ikke rigtig noget at få glæde af ekstra mange heste, uden at man også har køreegenskaberne med. Nej, og Alex Frederiksen, han mener altså, at den er sat rigtig, rigtig godt op. Deres Aquila, de har virkelig, virkelig nået langt med opsættet på bilen her til banen. Og altså føler han for, du rigtigt siger, alle hestekræfter ned i asfalt. Det er skal. Spørgsmålet. Og det gør altså, at Graversen også har på ingen måde sluppet taget i Claus Christensen. Faktisk hurtigst igennem sektor 1, lige knap lige over en tiendedel hurtigere end Claus Christensen. Johan Graversen også hurtigst i sektor 2. Ah, det er altså Dennis Holbæk nu. Men hurtigere end Claus Christensen, altså vi har godt fat i malermesteren. Kommer over stregen. Der ser vi afstanden, som den ser ud på banen i øjeblikket gennem de to venstresving på enden af langsiden. Og vi fik altså lige vekslet andenpladsen også her, mens vi fik billederne af Graversen og Christensen. Dennis Holbæk op på tredjepladsen. Var det selvfølgelig ikke andenpladsen, men tredjepladsen. Dennis Holbæk forbi Alex Frederiksen. Og det var netop på langsiden, at han fik glæde af lidt mere motorkraft. Ja, der kom vi har jo set Dennis Holbæk, når de der 500 hestekræfter, de strækker igennem der langsiden. Nu har jo det godt stærkt. Men ude foran Claus Christensen på ingen måde i sikkerhed. Johan Graversen virkelig stærk kørende. Men han har altså også noget fordel, Graversen. Den her bil, fjerden der, det vejer jo nogenlunde det samme som en Tweepark. Og han har altså ladetryk, så han bare skruer op og lurer mig, om ikke han gør alt, hvad han kan i øjeblikket for at få... vi har et uheld for enden af publikumslangsiden. Ja, og den ligger faktisk på taget. Ja, der kan vi se skyen. Det er Morten Schmidt. I golfen 103, Morten Schmidt, der altså... Han var på 14. pladsen, Morten. Før at se, hvad der sker, om han er den eneste bil, vi hørte bare... Vi kunne høre bremserne, og altså Morten Schmidt har ramt både autoværnet, og i så sandhed ligger på lidt skråt på taget. Lad os håbe, der kan ske noget med Morten Schmidt. Men der kan man jo så undres over, at det løbsledes ikke nåede at sætte safety car på banen. Det kunne man så godt have nået. I hvert fald så er Claus Christensen ræsende ned mod, kommer ind her ned i det sving, hvor Morten Schmidt så ligger, og vi har... Stillestående gule flag. Det er ikke noget, som er skønnet særlig alvorligt for løbsledelsen. I hvert fald har man kun stillestående flag på flagpost 3. Ja. Der kunne man måske godt lige at sætte... Det er jo det, ikke også, Thomas, der bestemmer. Ja, det tror jeg, vi havde gjort anderledes og bedre. Ja, sidst, man skulle nok respektere, at der ligger en kollega og racerkører på... Ja, med hjulene i vejret i stedet for, indtil man har sikret sig, at man selvfølgelig kan både rydde Morten Schmidt ud uden de store uheld. Der har man så valgt at sende safety car på banen. Det er så bare en omgang for sent. Nu har hele feltet jo stort set placeret der, hvor uheldet var. Men altså, Morten Schmidt smiler nu op på siden, og man ser ud til, at man prøver at vende den hele vejen rundt. Det er verdensklasse rydning fra Peter Forborg, som sædvanlig PF. PF-biler, det kan de altså, drengene. De er gode til det der.
så skal vi bare have en krog i den og væk fra banen. Men safety car'en holder altså nu her, som vi kan se billedet ned ved sving 1 og venter på Claus Christensen. Ja, og der, de har jo selvfølgelig set det hele vejen rundt kørende nu og kommer trillende stille og roligt over stregen. Det er også rart at se, at kørende har den opmærksomhed og den respekt. Morten Schmidt ud af bilen her har min dunne køredrag hjem der. De er tomfingeren opad og forhåbentlig helt okay. Svært at sige, hvad grunden er til uheldet. Det var altså som sagt uden for billedet. Og Morten Schmidt lige præcis her er nok glad for, at han til hverdags profession er meget, meget dygtig mekaniker. Og når nu uheldet skulle være ude, hvor beklageligt den er, så er det jo altid rart, at man i hvert fald selv kan gå hjem og banke ulerne ud. Jeg skal en forholdsvis stor hammer til den der, tror jeg, Thomas. Ja, morgenen er god. Vi får lige billeder af starten en gang til. Læg mærke til bilen. Højere billede på pole position. Hans Henrik Pedersen kommer slet ikke afsted. Og Alex Frederiksen er suverænt godt undvidet. Den der bil har lige fuld gas på og lige baghænden ud i helt ude i gasrabatten. Og altså, det gjorde så, at Johan Skarvesen valgte højre vej rundt om og fik altså lige skudt sig en plads op der. Men godt reageret af Alex Frederiksen. Der var han i hvert fald vågen. I får Morten Schmidts bil af vejen, og læg mærke til blinklysene på safetykaren, som er slukket. Det indikerer til kørende, at de skal altså lige have spændt hjelmremmen godt fast om hagen, fordi lige om lidt, så går det helt løs igen. Ja, det gør den. Lige her. Gik igennem venstre sving, så kommer højre sving, og så dykker safetykaren ind i pitten. Så skal malermesteren altså være klar nu i Porsche. Ja, det skal han, og han er under pres, og det er helt dejligt at se. Ja. Altså, og jeg ved også, at han gerne selv vil have noget modstand, eller det skal ikke lyde forkert, men han har jo været tæt på dominerende. Prøv lige at se her. Ja, altså, Johan Skarvesen. Johan Skarvesen, han nubber sig lige en morfarlur der lige midt i højre sving ind til langsiden. Det var ikke rigtig meget. de gør det altså også lidt. De gør det nemmere for ham, ikke? Kommer han blæsende over stregen med 2 sekunders forspring allerede nærmest. Og Hans Henrik, som satte sin pole position helt til. Han er altså nede på 7. pladsen i øjeblikket i Corvette'en. Han er selvfølgelig kommet tættere på nu. Han er umiddelbart efter Andreas Boström fra Sverige og Michael Klostermann. Alex Frederiksen kom også selvfølgelig tilbage op tæt på Dennis Holmbæk, og nu har de to Aguila altså mulighed for at kæmpe videre ude på banen. Jo, jeg har også et par poloer, eller en polo og en lupo med. Ja, hvorfor ikke? Ja, en lille smule undermotoriseret, kan man jo så sige, i forhold til de biler, der ligger helt ude foran, men Thor Christensen i der er nummer 354 poloen, altså synes bestemt det er sjovt. Men ja, Johan Skraversen, prøv at se, det kan altså gå ham meget lige det sidste. Man skulle ellers mene, han havde tid til at produktudvikle den der i løbet af de der 30 år, han har kørt i. Ja, der er været ui, og så ser vi den kørestil, som han er jo faktisk også blevet sådan lidt synonym med. Den er sådan lidt her og der alle vejen, den der Fiat, der har kørt, men han har styr på den. Men den bliver meget, meget, meget løs i bagenden og bliver meget overstyrende. Vi fik et skifte på 6. pladsen, Hans Henrik Pedersen fra pole position. Han kommer ind i billedet her, har altså bejdet sig imellem de to BMW'er. Han er forbi Boström og er nu bagefter Michael Klostermann. Han er kommet meget godt spark i den der Corvette, vi så, har set den, så den også sidste år, og der, der manglede den lige det sidste. Det er altså noget af en færge at slæve rundt på så lille bane som Jyllandsringen, Thomas. Jeg vil sige, færge, det var faktisk en rigtig god betegnelse. Lidt som at manøvrere den rundt ned i Nyhavn. Jeg tror næsten, det vil være nemmere. Den er altså stor. Men sej bil, og den lyder fantastisk godt. Hans Henrik har arbejdet hårdt for at få gjort den konkurrencedygtig tempomæssigt også. Og det er altså gået ganske fornuftigt. Oh, det går ikke så fornuftigt. Nej, det er ikke så godt. Den der Nissan Premier, den skal i hvert fald have noget hjælp med Martin Kiel. Og så kommer han. Ja, det er også et skidt sted at prøve i det højre sving, det er, at man tager momentum nu ude på langsiden, men så er det altså Michael Klostermann nu i BMW M3'en, brug motorkraft mod Hans Henrik Petersen Corvette, og prøv at se her, når vi så det der på siden, hvor hurtigt den er. Så går den altså til. Øj, men Klostermann, han har altså ikke givet op. Jeg ved så ikke lige, hvorfor man skulle tilbage ind på indersiden der. Det var... Han lavede da ikke andet end at udlægge sit eget... Et lille spil af tid, og så kan han så slås med Boström om det bagefter. Ja, det koster.